Så fik vi den grønne flag endnu gang til et stykke Vredo VT 45-46. Denne gang med Rasmus Andersen bagrettet. Som Niels Sørensen siger ude på nakken af det blank dæmmesteden, har de sat sig ned på grund af lidt op ad bakken. Det er små 30 toms, der trækker på 6 hjul. Det er nok ikke lige frem det, man plejer af vægtklodser på næste tilbage til. Det plejer normalt at slutte på omkring de 13 toms. Men